Velkommen til den her video. Den handler om makeup. Og jeg vil vise, hvad jeg fik i advent. Bam. Jeg ved altså lige mere. Ja, det er lige her. Det er altså den her flotte. Alt det her. Læbestift, øjenskygge, neglelak, blusher eller puder. Det er nok lidt svært at se, men jeg kan lige høre, det gør sådan her. Lækkert. Fra børn. Jeg ved faktisk ikke, hvor det kommer. Det ved jeg heller ikke. Sådan en vil jeg altså også have. Ja, for vi har tænkt os at bygge den. Ja, hej. Ej. Vi sidder og spiser nachos. Aller lækkert. Og vi har lige leget med lidt make-up. Man kan måske se det, måske ikke. Gør vi. Vi ved ikke helt, hvad vi skal lave lige nu. Hey, forresten, hvis I ser med, så må meget gerne skrive en kommentar om hvad vi skal lave i vores næste video. Ja. En tag, eller hvad I nu har i tankerne. Og vi har regnet med, at der faktisk snart kommer en meetup. Ja, en meetup. Hvorhen? Så vi har talt om en af vores sidste videoer. Vi tænkte måske, der vi bor i Skive, så vi tænkte måske Kvickly eller et andet en dag. Det ville være mega fedt. Ja, så kunne vi spørge min mor, om vi kunne så lege sammen, og så måske komme ned i Kvickly, og så kunne... Så kunne vi lige spørge min mor. Så kunne vi spørge min mor, om hun ville med ned i Kvickly, og om vi gerne måtte være alene lidt. Og så kan der vi fik nogle penge, og så kunne I bare komme og møde os et sted, og så hvis de ser os, må I gerne råbe hej. Eller bare sige. Ja. Og, Eller bare sige det. ja, så kan I bede om en autograf eller noget. Okay, det var bare for sjovt, men I må jo selv bestemme, om I bare gerne vil tale lidt mere om hvor sjovt. Fordi vi er vildt sjove. Du kigger bare sådan der på dem. Som vi også har sagt i den sidste video, du må meget gerne snart komme med nogle apps til iPad, hvor det er godt at filme til YouTube. Men vi beder til, at der kommer flere og flere serier. Hvis I godt kan lide vores show og har nogle venner, så må I meget gerne fortælle dem om det. For I kan søge på os inde på Trends Halle Dalsgaard. Og vi prøver at lave så mange videoer, vi kan. Der var meget krydderi på. Det er salt. Sagde de. De er virkelig gode. Er du tørstig? Nej. Midt i timen, der kedede jeg mig så. Tog til lige kan veje. Jeg spørger lige, hvad min mor på en solvand bare sådan. Ja. Og bare skriv et eller andet undskyld. Bare skriv
bare skriv til os i kommentarer. Eller kom bare med noget, I godt kunne tænke jer at se i vores videoer. Fordi det er jo ikke sjovt at lave fedt at lave nogle videoer, som folk ikke gider at se. Mm. Og der er jo nogen, der har skrevet til os, at vi skulle lave en tag om orme, men det gider vi ikke. Vent, du ikke. Og det var fedt, for vi bliver faktisk tit, vi bliver ret tit genkendt på gaden. Vi har givet 2 autografer, og Det er måske ikke så meget, men det er stort for os jo. ja. Vi har vores 3. video, så det er sådan lidt, what the fuck, 3. Det er vores 3. video, så det er ret fedt. Jeg hopper lige om på den anden side. Aha. Skål, dudes. Så. Hvad skal vi fortælle lidt mere om? Kærlighedsliv, eller? Ja, vores kærlighed. Ja. Min kæreste, han er for meget. Han lægger aldrig mærke til mig, og han render i klassens mest populærste pige som en hundevalg. Vil ikke nok hjælpe mig, hvad skal jeg gøre? Mit kærlighedsliv, det er godt. Åh! Og drengene render i røven på mig. Det er bare fedt. Og det er ikke hende, jeg mener, fordi hun går ikke i min klasse. Vi går i parallel. Parallel. Undskyld, vi ser Animals Planet. Ja. Nå, men det er vist alt for i dag. Hej, vi ses i næste video. I Twins! Hej hej!